det er hans på. Øj, det er beskidt inde. Jeg tager ikke det. Ej, mor, vil du blive... Jeg ved ikke. Filmer du eller hvad? Det vidste jeg ikke. Sådan. Klister. Lige meget. Ja, nu skal jeg bruge gul. Gul. Der er ingenting at putte det ind i. Den der. Så bliver det bare til grøn. Jeg kan ikke engang åbne den. Nej, jeg kan... Men det er gul. Det er gul. Vil du hjælpe mig? Nej, det er lidt skidt. Det er lidt skidt. Nej, jeg kan ikke. Okay. Gul. Et S, eller? Hvad er det større? Nej, nu kom der noget blåt på. Måske kan vi bare sætte gul på. Nå, jeg er bange for, at det bliver til grøn. Vent lige. Hvad for en gul var det? Var det den der gul?